Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Angelus. Her er fat i en super sød sandal, lavet til de mindste piger, når de lige har lært at gå. Den er lavet med fast hælkappe, lukket snude, så den støtter og beskytter barnets fod rigtig godt. Nem at komme i med velcro-rem her, og så er der små hjerter foran og huller, så man får luft til foden. Alt er lavet i skin. Der er rågummisåler nedunder, så den er blød og fleksibel at have på. Den her sandal er lavet på en lidt smallere babylæst, som Angelus laver, så den egner sig ikke til en meget bred fod, men til en normal og en smal fod. Husk, den er lidt til den store side. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.